Det er sindssygt. Ja, du gør. Nej! Er du klar? Hallo, prøv at smage. Det der ser jo ud som æblechips. Det gør de der. Der er ikke noget æble, hva'? Det er som rødbede eller kartoffel. Er de potato? Det er sådan en sød kartoffel eller sådan noget. Tungsten som Jalen Brunson. Rigtig mange gange velkommen, og tak fordi at I også havde lyst til at komme til den første del. Der står Champagne Beauty 2026 på. Så er der en, hvor der står flest forskellige arter. Så er der en, hvor der står flest fund, som Anna siger, så er der en, man kan vinde på ren ihærdighed. Og der er en, der hedder vildeste fund, og der er det de onde overdommer mig og Martin, der kigger på, hvad der blev fundet. Og det vi synes er vildeste vinder denne her fantastiske sten. Den første er helt fordi den er rød. Okay. Ja, jeg er bange her. Nej, det er fint nok. Ja, se! Gør det mere. Jeg tager lige. Har det noget forbindelse til magtopgaven? Smag det. Du kender ikke pink. Rate det. Nej, seriøst. Fordi jeg lige drikker ginger og det brænder i munden. Oh my god. Så skal du bende det like Beckham, så det er så dyrt. Ja. Ej. Det er jo toppen. Is. Nej, okay. Isaki. Oh my god. Nå. Det er sgu da. Der er faktisk en giftig lav. Ja, jeg tror, jeg har fået billedet. Shit. Hvad er det billede? Jeg filmer det hele i dag. Og så laver en video. I min side af ikke Give. engang lave video, den der. Jeg filmer lige nu. I min side af Give, så siger de overhovedet ikke sådan noget. Det er meget værd. I lort. Hej. Er det sjovt, Theo? What the hell? Prøv at tænke på at bo hele sit liv i en På siden af filmen. Se den. så man gør noget. Den der. Er man ikke? Tag billedet. Please. Det var sjovt, hvis du tabte telefonen. Okay, ja, det er fint. Det er lidt andet. Gør det om munden. Theodor, jeg smadrer dig. Stop. Theodor. Giv mig noget, der er hænder i. Ja, prøv at se. Det var dig selv. Fuck, jeg er sur på. Nej, nej. Så giv mig noget vaskehænder. Giv mig noget vaskehænder. Kan jeg også? Giv mig noget Hvad fanden er det? Det er en ært. Det er sikkert andet, der skal gøre det bare. Okay. Ja, okay, han går rundt om den her, uden at røre ved hænderne. Jeg håber, han falder i. What? Uden hænder. Nej, med hænder. Jamen, med brugerhænder. Men det er 4th of July. Ja, det ved vi godt. What do you want to say to the American people? I love you. Oh shit! Hvad er blogger? Det er Logan Paul. What's up, guys? Today we're gonna cover the trip to. What the hell? What the hell? Oh my god. Oh my god. A near-death experience in the Maja Fjord. What? Windsurfing? Oh my god, jeg fik lige sindssygt B-roll. Jeg fik lige sindssygt B-roll. Hvad så med din trøje? Matches my shirt. Det hele tæller. She's making fun of me.
håber vi lige fik en hygge eller sådan. Mic drop. Mic drop. Mic drop. Og nu bliver det bare underligt. Så hej. Woo! Fat på bolden. Okay. Altså, what? Alex. Men det er et hot tub. Hvad er det? Det er koldt. Stop. Stop. Hallo, vip den op. Luke, du er stærkest. Ad, for se. Lækkert. Jeg synes, jeg det. Lille legetøj. Stop. Oh my god. Hvem var det, der havde brug? Det var mig. Alle de andre... Martin Mette, længe leve! Hurra! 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 Der kommer Simon. Han er der. Han går bare. Han går bare. Improvise. Ja, det er ikke sejt. Kom så. What the hell? For bange for at se pinlig ud. Stop! Han ligner Shakespeare. Han ligner... Han er spændt for det. Han er mega nonchalant. Okay. Han er ikke nonchalant. Han rykker på, som om han har liv i det. Min kommer til at slutte før de andres.